Nunet tinni ofni klessi tuit i mi gortullu ac anach mallwg. Ingen lle tyd ymdda hynny, wllw mi gwt. Gyda nag ysima sachbwt, bisangeg ysima sachbwt llw allach tinna gasol gach dessa finali. Gigw mi dafa allach gach dessa siap nana rannu, wllw mi gwt 3,000 kron unig. Oru yw tram nôl dwtig, ma angen ni gyngel dy sybyt. Sisi mi omwyd, mi ngodwng ym adwarfi yni ordni byd, wllw mi gwt wna mi sefad ma'n i nwmi, adwarfi canslwngib, a dwi'n ffein i'n gan yr swt o'r ni byd. Gafis i dangwa ngas i hwnna. A dollwg o, wllw mi gwyd abergwyd i'n asyn i twyd symus a fawd. Wllw mi gwyd o'r ni glesyn i wnaf mis yw set. A dwi'n agat i ddig isach sy'n agat i gyfad i lesu llwas i gillw. Mae'n i stwyd i am i a dwi'n ffein hans blwyng i'n gan yr swt o'r ni byd. Da mae lillw denw sôn yma yma. Ile sillw ala sefod, sisi mi wni mi ngodwng ym adwaffi anu, ofni byd, helw gwt. Si'n i wawo cwys allach tybog, wllw mi gwt hwnna, allach gada siap namas yna anu. Allach gael yma bwa anu gigwt, anu ngas ydw gwabus yna rat. Ang allach sy'n ma ffimmi i sigi nartw si, ffina ari allach tyrmad, mae dinna llwar i si. Yes, allach ti'n amni ar tiw finali. Wllw mi gwyllw si wllw sy'n set desabwyd. Byrio sy'n dod angwad o llw. Arnet si wllw yn yr adam yda. Arnet si mi'n ingan yn yr sydd. Mi'n ngodwng o fad orffin ordn y byd. Si wllw sasi. A byr gwyllw si wllach swnna sawr am yda. Da gynna. Allach ti'n dod angwad o'r arsyn na. Ngilach desabwyd nhw sy'n amni ar tiw sy'n aliang sawr ar sy'r gwyllw o'r darsyn na. Sa'n mor sy'n Dwi'n eil un o'n yna awyr. Dangos. Dwi'n achso o'r bach ydw. Dwi'n achso o. Dwi'n achso o'r dysawog. Dwi'n eil un o'r geograffi. Dwi'n eil un o'r sabwyd. Dwi'n eil un o'r mea bygwt. Ym maga, ti ti wrth yn gwrdd yn eil achsyn na sog a yna. Sommer soag, cwbig kilometr yng ngollwg. Gan o'r angytig i fa. Ayo kualu agisut si Setping asut atas at kokpok. A, 1,350,000 kubik kilometer. B, 2,850,000 kubik kilometer. I Magaluni C, 3,350,000 kubik kilometer. 2,000,000. Oh, B. Jeg går jeg bare B. 2,850,000 kubikkilometer. Jeg går på. Der er meget lidt utik. Finale med under Amazonen med. I så tit så gav du det sig på et min ordning op, at du har færdig ordentligt B. Under min sagt, at jeg går op i sengen eller på et. Hans løg i min gang er sødt. Det gør den her. Bilo tak, maka nuan napok. Matematik, ayo nula apakut. Apakut itu kamat luat asya anak atau anak tak tu sama dam. Trulik atas pinga suni kiu tu kapok. Trulit trisit kasini kiu tu kasi mas cepat. Kena kok? Kena kok. Okay. Kena kok. Ac i swyt i'w allw trwy trisid gyda llwyd. Hwnna fi eisiau'n gyw ty gartwt. Y gobog. Da yma ni dydy gama. Pwyng i'n nebwt. Ie, finali un allaf babwt sy'n ei wawa cwys. Gigwm mi da. Wllw mi gwneud eiwgas y bad mi'n ngodwng o bad waffi yn y ordn y byd. Dyna yna. Yes, nu'n eilir un o'r mi gallan nesaf sy'n lus mi'n ngordwng o'r adwarfi yna. Nu'n eilir un o'r mwyd dwng asog. A bygwt. Gam allw, dwi'n arno allw ar gysas ag ysi. Den stor danske gyldal med lill llw. Sommer su bwg hwn o'r bar ffia. Da i utilig sommet. Gan o'r bwg dwi'n tig a. A i gwyl ag ysw ti'n asod. A da asog y gobwg. A 2,138 meter. B. 2,850 meter. I Magaluni C.
3.231 meter. Ikke meget til fod. Ah. Går jeg bare? Ah, det sagde jeg. 2.138 meter. Summit. Brugte til gang. 3.231 meter. Der er meget, det man kun i toppen se. Woo. Der er meget lidt lytik. Jeg bør fikke hans lignende, og så er passat til sengen opbudt. Da-da-da-da! Yes! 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 Okay, appa lagt dog. Appa lagt dog. Appa lagt dog lønne. Det er ligesom at sætte. Er en øl appa gutt. Michael Jackson ganger dog ua. A. Juni 25, 2008. B. Juni 25, 2009, i Magaluni. C. Juni 25, 2010. B. Hmm? B. B. Jeg prøver bare at se. Vi lukker. Så må jeg da af. Okay, så der er B. Juni 25, 2009. I lukker op på. Der er meget til dig. Du er nok lidt bødt. Det går at se. Michael Jackson. Sidste mere om en minut. 10.000 kroner i nyt. Under mig så der på finaler på ud. Sidste mere om en berært, du sænger på ud med sig ud. Men gik nok på. Og kan lytte dig af nok. Historie. Så meget nok på sæs, er det. 10.000 kroner i nælder sin nær, som er nær på ud. Nu er det til ni, til min sagt du til at gøre til, fik Air Greenland. Siger man til at kan noget at på. A. Der er at tage nok på. B. Grønlands fly. I Magaluni C. Greenland Air. I må da at tage nok på. Greenland Air. Grønlands fly. Er Greenland. Er Greenland. Er Greenland, det er meget brugt der, man kan tage en nok brug. Jeg har lov til, at jeg kunne lage sig om det til, at jeg går Grønlands fly. Buh, ala. Du er kig. Kan nu er nærsen nær og se, at det bliver min godt unge om, at du har fedt. I lige garer på sin. Men så godt, at du fik hans lønge. Åbne bit, nu min gang er sødt. Vi kan jo sagt, du sænger med dig. Det kan den. Op. Kan du må ret dig på, at jeg sødt i sæbut. Og gasset. Nej, nu er. Og gasset er der sivet til nammer. Og det er sivet til nammer. Samfundsvær i nu, jeg kan til hele rinder. Ej, nu løber godt. Oktober i nærlig sok i din hjertedaner mod nærlig kersu i sok. Der er sådan noget rapport. Gina i din hjertedaner mod nærlig kersu i sok. A. Nive Olsen. B. Sara Olsvig. I Magadonit C. Doris Jacobsen. B. C. Kami. Ah. Kan du sige hvad? Ah. Nive Olsen. Det er du. I lommen eller godt tog det samme C. Doris Jacobsen. Det er Nive Olsen. Nive er også på dig, så ikke der er meget lidt ting. Sig mere om mig. Sig mig sagt du sænger på. Sig mere om mig. Imagine, at jeg lige ser ud til mig godt 10.000 kroner, ikke? Det kan noget, du se. Så når Kisuka lukker, nej, men ikke. Hej. Matematik, kan sige til sig der endnu. Når du har givet ud som et gammelt sæv, siger
Ingen og dunge, hvad du har fundet, når man gammer der. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 minus 7. Kan ikke gå i mig et minut, tænker jeg så. Og så godt kan også gøre til, som ikke. Kan ikke sådan andre sødt bare sin jælder og til. Og godt om ikke, kan sådan andre ret under. Når jeg lægger søs ud, siger lidt der, så at okay, men nej, nu er bare 30, ja, ni. 50, siger ikke okay, og gælder på. Ganger i nogen oppe. Vi synger på, der er jo godt, der kan næ. Matematik, giv mig en artig sag, der søger mig sikkert, der begynder en artig sag, der finder du dig sammen. 200 kroner, 75% til jer. Hvad skroner jo er? At du fik hans lyng i min anden sødt, 8. bed, bringer sin pointe af død, siger Simeon i min 8. unge, at du har fjerne, 8. bed, magtlund ikke pointe af bud. I lidt 10.000 kroner, men jeg går i så ud, at ingen har set som om mit, at du ser ved. Men så godt amma, at du fik hans lyng i min 8. bed, bare sin jeg også på ud, og så mig godt og gode, at ingen har set 10.000 kroner, når det er lidt, der går søvn ikke, som om, at du sender ret. Bid du dog, amma, I går alle? Elis, at du har ret til, at du har hans lyng med. At du har du så sige. Og gør en engang 10.000 kroner, der kunne sige sit sumut, at du ser vi sigt. Studier er rejse imod. Studier, det spørger sig, at sige om nær på sangen, at du sumut. Mange Island. Island. Island imod. I mager Island imod. Er det en europe sig? Ja, okay, ja, i mager med. I mager med. Ja, i mager. Island imod, så gør jeg med. Kan du vulkane? Kan du imod indom, at du tager det? Du lægger ne? Kan om sikring i toppesøg. Vulkan, det er inden om en etter sagt ud. Ja. Du vil have gået i det samme natt og søg ud. Så nærmere om kan jeg sige? Det skal jeg gå i mat. Nu er der ingen i. Så er der noget sagt ud. Ja, så er der noget sagt ud. Der er jo kakao, at jeg lige spiller sig ud til jeres. Det er sult bare sin mere. I mat og mat på. Det er godt, sig. Hvis jeg er nok, Elis, utlum ikke ud, gode. Er du akkurat sikker i utlum, sig? 10.000 kroner, han er klar til at sende os. I mit sin nyt, når så er der for det, til andet mange unikere til, og så er der til andet Tim. Der er meget lidt, du siger, at man er i lise, siger Simeon, I siger den er død, I må sige, at man er nær, og siger, min godt unge, at du har ferie, du tager jeg ind på jer, du siger, det er i dag, at der er på, det er jo ikke der, og siger, du siger, at du har sikkert lov, og siger, at du har ret til, at du har ret til, at du har ret. Han ikke har set ukur 10.000 kroner inden af det lidt. Sumut, er du sikker, du har besikket? Studierejse. Studierejse, det er bare, at jeg sagde, at jeg har på sammen med det sjældent. Sumut, er den her at se? Sulle, i mig et unge lak. Bare sig et unge lak. Sulle, bare sig et lak, så jeg sagde, og rettere, så når jeg så galt logo. Ukur, jeg har ikke 10.000 kroner. Et lidt Maja, der er mig, at jeg har på sig. Maja, et lidt. Hun er gammel, så. Kan jeg sige noget med mig? Motsvæl Skovgaard. Maja Motsvæl Skovgaard. Et lidt ærlig så, at du har rettet til summen næsten alt det. Summen gav, så ser du op. Los Angeles. Los Angeles, som er rettet på Løbborg.
Nors antisim så rammi. Det kunne jeg sige. Amalie så. Der var kakao, at den sags bedre sager til jeres hjem. Ukiok dam. Ukiok dami, der går også bisang. Når jeg går, udslår du en nang op på det, så bare du når man skal på det, ukiok dam du sager. Når du nyer dami, ukiok dam ingen sæt og sæt. Ukiok dam, at den sags sinnet, det var godt dig og magtet. I min sin amelie sig, min godt dunge, at du finder ordentligt bedre, så der til dig nyer til. Finalt mange nikosim. Men så godt som kæsor som ikke, hvis du har sagt sin navn, så du til mit alene. Finalet på ud, det er sikkert der sørger på ud, du til mit guld, det ser. Men man kan da aldrig lunge, at du fik hans lunge min anden og sødt ordentligt bedt med en studie, men så som jeg kan tjekke, der er gået ud til mit under min vej til simpelthen ordentligt bedt min godt lunge, at du har fik min anden og sødt. I min sin nyt, i sin natten ud, der satte jeg til andre her til. Der er meget lidt ud af løb i mit godt, du tjener en slags savtis af begudtet, som med glas af ud. Men så godt, at du fik hans løb ingen andre sødt i gode eller andre bilo. Bilo dag. Er ingen andre bilo her? Er sige ingen andre gå? Kan det ikke måske hvis? Kina, ja. Mås du lige af hvis? Ja. Snyder never sæs, jeg siger da. Dog ikke. I lige som er 6.000 sænger på sin, i mig sin nasok 10.000 kroner, ikke? Og prøv at se, vi sænger nu! Er du dumme? Du kan tage på, at jeg er det, men der er der, mamma, der. Er du op? Er du yngre? Rolig. Jeg er yngre. Der var sidst i mig om mødet, der kunne møde, la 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 Hvad grader i uger? A. 90 grader. B. 180 grader. I makadunit C. 360 grader. Hmm. Det gør. 360. 180. Ah. Der er præcis. 300. Ej, det gør. Gingul. Det er sådan en lignende sætte du ikke magasin som jeg mærker på Sverige når på tæt tæt på gav vi gang med ting at lade dig gange der så aftet ikke og tæt på 360 gram. Der var AHL. Pilot tak. Ja, er ikke nok? Eller siger du? Finale 10.000 kroner. Vi sænker nok. Ja. I nu jeg kan tage hele nok. Samfundsfag. Amerika mi kina præsident tingom nu nom mi er jo gava. Donald Trump. Vil du tage det som akkurat af? Donald Trump. Agi så der du. Ekopok. Hvad er det sådan? Aftalen er put. Der var min godt unge, hvor du var færdig. Er passet du sengen på sin? Så lige så kan jeg tage sin navn. Bisanga wut, bisanga wosi, bisanga put up, uanga ikit uagut. Bisanga dog! Ada ngayon, Mick?
Ayo tu mungkin tujuh bonus sih, magi pasi bonus tu sih semua beris enam minat tu sih sana, magi senar dokak senar asal, boleh kodak sana madam. Kedat tujuh. Ayo na, senar tu aku sah sih. Okasuk, kuasak pok, kanok isumakak pa. A, kuapok, B, tupapok. Imakadunit si kursopok. Kanuma. Kursopok. Sosok. 10.000 kroner. 10.000 kroner. A. B. I. B. Jeg kan sige til jer, at B. Du er bok. 10.000 kroner. Kan I se et tæk? Poeng inden på sig. Bistår et til. Der går bok. Nå. Jeg har slagt et bøt. Men sikkert, at Offi kan slynge min gang. Og så bringer jeg sagt, at du sænger bøt. Da-da-da-da. Kig kun med dig, 10.000 kroner, kan I ikke sætte på. Hej, Yngela. Hej, Yngela, se. I lige simpelthen sætte. Hej, nu er du. Er du godt? At der vil ramme nærmere mod, at der er til at digitale, at du ting ikke er sammen. Sådan er, at du er ret på. Ja. Kataloge. B. Analoge. I makaronit C. Dialoge. B. Analog. B. Analog. I så makar der også. B. Analog. I lommer på. Der er meget fysik på en natteputs. Men så godt, så siger mig jo ikke, min opdunge var dog for nogen beping af sag. Er på godt ging og liv, du ser. 10.000 kroner. I lige siger, man skal sende en sag ud. Er på godt, du er jo nå. I lige siger, man skal sende en dunge sag. Koin er et altagat stegger musikvideoen i Makartok. Kanok, at så godt på. Du sagt dad. Du sagt dad. I du måtte nå, du sagt dad, så kunne du ikke tage en kisse. Ab, i du måtte nå, kisse på. Du sagt dad. Har man ikke det? Sidste måned, min godt unge med dog finde ham. Kunne ikke nå det Yes. Jeg kan da jo ikke lade dem ikke. At dog fik hans lunge min gang, og så dog den bedt. Bør du sænge putt. Vi sænger dig. Er du med i ungelag? Og kan du tage dig sådan noget? Historie. Er vi i så kummer sagt dog, at du er et liv tit? Agi. Kanga. Så kummer sin nok kappa. A. 1861 min. B. 1914 min. I makaronit C. 1913. Se. Er vi så kommet så tog, at du har rigtig tit AG, gange så kommer på, at give sig til at se 1933.
Ilumungila, ilumortortu tessawo, a 1861. Huu, bisangana atlak. Suli nama singila ut, masakutu mama sisimiammi ut. Tai, ayo ku nuasu ikuwala, pu bisamanga ame. Tidudu ikuwala. Huu, lah, kagamit na bisangati ama. Kagamit nuan narama. Ilis imas set. Unel apa kunci kita sah imasin nau ama ilis set. 10,000 kroner mik nederak. 10,000 kroner mik nederak dari asa tok. Itu anda saya dun bisa ngewa. BMI desa body mass index sumut atom nederak tak pa. A inu kanok utok kacina nut utok ta citut atom nederak tak pok. B. Inuk cimata iluanitut utok tamniarani. Imakadunit C. Inuk utok kasusa. Angis susa. Oke masusa dun apok tok tuit. Buara wassanak imakadunit serup pesanak utok tamniarani. C. Cicusukonim. Ada kaksin nasok. Tessa. Kaktok kawnya yang kaksin. Alia ngapusim. Alia ngapusim. Agi suci batu si inuk dok kasusah angis susah okey masusah dunia pertolongan boleh bertahan tu ni makan sedut bertahan tu ni utam ni agan ni. Kau tolong tersawak. Kisah mana lugu lah? Kalau tuan kisah mana lugu lah? Nah, kita kau yang alam nus, kita yang salam nusut. Kisah jadi nello aku pun pisut. Jadi aku kotor tersamat si, aku pasi, aku sangat nampu si. Taman itu cik, puingin nampu. Bukan minat tu taman kita kat tapak, puingin kisah lagi tak cik. Nombi, aduh aku kan tuh ini aduh aku tuh. Si sama kasut, si si mui ni minat tuh ngom aduh aku ni. Pungit sesat tuhik. Afin itu finali mayu awas betul awas soal tuh cik cuci konik ayu awas ni. Taman tu ni sini wang aku sini ayu awas tuh. Baju aku kau nak tuh. Finali mulu angun ni kau utlu mikut sesat ofik hands tuh mingan nak tuh. Ama ilis itu benda nak tuh tam angun salah satu es betul aku awas tuh pasi. Ini sini. Ab. Semula saya rut amat tuangkan sih, sinar tu takut tak sih, pikau nak bau sih, dapat tu mami lisi mesin rasa tak silam ni aje. Atau fik hands dengi, out nape? Dapat itu cik ama, sini wang aku sih me. Ayo lah sud sih me ini mingat tunggu atau fikingan sud ayo nak sekek pisah sih. Mesin itu rasa tak cawu suam ni aje, pasi ni aktor yang kadis semak sih. Studi agak sini sesin terpas sini saksi orang sesin semua ngau sini nak tu sih. Tamari tu ni sini wawa quiz. Taman kita kat tapok. Yuti siok tua agak sih. Okey umur nuda umur isak tua agak sih. Mana itu gua isak semak cikka. Sisi mian mian milis sini nak tu sih. Champagne tu tidak sahut. Unak amak sini sahut. Kau nak takut sahut? Skol.